Jeg har Mads fra Kolding Friskole, som lige vil fortælle lidt om kampen. Værsgo, Mads. Jamen, jeg synes, vi startede godt, ikke? Og vi lukkede heller ikke noget mål ind i første 12-13 minutter, men så har scoret, jeg fik lidt hul på bylden, ikke? Og så sidder 6-0 i pausen, ikke? Men, og sådan, vi kom stærkt igen i anden halvleg, og kampen endte under anden halvleg, så det var flot. Det var fint, ikke? Ja, og anden halvleg siger vi så lidt om. Ja, jeg synes, vi var gode i taklingerne, og ja, vi mistede ikke så mange bolde, som vi gjorde i første halvleg. Og vi fik snakket bedre sammen, og så, ja, så kiggede vi bare, som vi gjorde. Og der var mange angreb, men vær klar, hvad gjorde du ved dem, Mads? Jamen, jeg havde på redninger. Så. Du havde mange fine redninger. Ja, men tak for i dag. I går desværre ikke videre. Nej, desværre.